Lige nu graves der en gasrørledning på tværs af Danmark. Den har fået navnet Baltic Pipe og går fra de norske oliefelter i Nordsøen til Polen. Den skal transportere 10 milliarder kubikmeter naturgas årligt og gøre Polen uafhængig af russisk gas. Men naturgas er ikke grøn energi. Det er et miljøskadeligt fossilt brændstof, der foruden CO2 udleder betydelige mængder af drivhusgasset metan. Danmark investerer milliarder i Baltic Pipe, selvom projektet modarbejder EU's klimamål og Paris-aftalen. Det fastholder de europæiske samfund i brugen af fossile brændstoffer. De milliarder, Danmark investerer i Baltic Pipe, kunne være gået til en grøn omstilling og til at opbygge Polens vedvarende energisystem. Det ville give både Polen uafhængighed fra Rusland og sikre grønne løsninger for klimaet. Vi vil tvinge Folketinget til at genoverveje beslutningen om at investere milliarder i fossil infrastruktur. Du kan være med til at bremse Baltic Pipe. Skriv under på borgerforslaget, annuller beslutningen om Baltic Pipe og del opslaget i dit netværk. Tak for din indsats.